Og velkommen til Mats Fyrværkeri. Først så er der den her nede i bunden. Det her med smagenændring. Så konfetti. Og så er der låget på, ikke? Først tager jeg låget af. Så ligger konfettien hernede, tør jeg ud. Så ligger pladen hernede, der tør jeg også ud. Kommer lige ned til den. Det gør jeg så ved 2. Au, for fanden, det går derovre. Jeg bruger det så lige noget til. Det er ikke så godt. Bare lidt irriterende. Det kan godt tage det noget. Desværre ikke lige. Sådan. Og jeg har gjort det 2. Se, springeledningen. Springeledningen. Orden. Nå, ganske almindelig tape. Sådan. Og der har noget vores dag. Så er ganske lidt, rigtig lidt ting. Så lige her. Rundt. Reach. Og noget mere klisterbånd. Og jeg mener, det er meget vildt. Meget vildt. Det er ikke legetøj. Ja. Sådan der noget. Der tager jeg altså lige et tredje lag på. Sikkerheds skyld. Så har det lang tid, hvis det skal sige bang. Så. Sådan. Det er lige det er sikkert. Så sådan noget lille TNT-boks her. Det har jeg også gjort mange gange. Og det er ikke lige ved se noget, men det går sådan set 5 gange. Klisterbånd rundt om. Så det er mest tomt. Sådan. Og nu tager man den her. Klipper man den over lige her. Den får sgu da. Yes. Den her igen i. Godt til i. Så skal jeg rigtig godt med tape udenom. Og selvfølgelig var det fuldstændig med tape. Det skal jeg altid bruge tape. Rigtig godt rundt om. Ja, så bare ved med vesteren her, og så
sådan helt ned. Og så der. Ja. Det kan godt være det, hvis jeg har lavet lidt anderledes. Det er meget bedre. Det er fint. Sådan. Yes. Træk pladen ned i bunden igen. Det er sådan en konfetti. Men hvis man drager på bunden og klipper i her, så putter ned her i, så vi tager sådan. Den sådan også meget vild. Yep. Så kæft, den er blevet virkelig godt er den ikke. De bliver sådan en plade fast og noget. Jeg har til bare for mig videre. Yes, så sådan. Så er der bare konfetti ind i med. Så gjort til konfetti. Her er fedt, når man får konfetti ned i. Yes. Så sender man den på. Så går den ikke videre, men jeg siger bare. Så man kan lade sådan godt i logoen og pille det af, så skal man lave det. Og jeg skal lige være sikker på, at det virker. Så. Sådan. Så jeg er tilbage lige om lidt. Yes, så jeg får jo været på. Så. Jeg er ikke sikker på, at den virker, for jeg lavede den lidt åndssvagt. Så. Der bliver sgu nytår. Alt konfetti er helt klart væk. Det er dårligst. Yes. Sådan. Okay, yes. Hvor var det? Tak. Og hvis jeg nu ved, hvordan man laver videoer og PlayStation, så skriv det. Så nede i kommentarboksen. Så skal jeg nok lige prøve at se, om jeg kan lave nogle fede videoer. Yes, det var det, jeg har at sige. Grinchen.